Jamen, så vil jeg byde velkommen til den her podcast nummer 6 fra Arrow ECS. Mit navn det er Lars Brobak. Jeg er Business Unit Manager for vores Hewlett Packard Enterprise forretning i Danmark. Og det vi skal tale om i dag, det er sidste uges oplevelser på Discover 2017 i Madrid. Og i den anledning har jeg besøg af nogle gæster, som vil hver især fortælle om deres oplevelser. Mit navn er Stephanie Løgman. Jeg er Point Next Consumption Specialist hos Hewlett Packard Enterprise. Jeg har tilbragt det meste af Discover på gulvet på den her store Point Next stand, vi havde, hvor jeg primært har talt med kunder og partnere om vores nye GreenLake-tilbud fra Point Next dag. Jeg hedder Jesper Bjerregaard. Jeg er Channel Manager, eller Nimble Channel Manager hos HPE. Og jeg var på min første Discover, hvor jeg brugte en del tid på, på gulvet sammen med partnere og med slutkunder, for ligesom at få deres, se deres reaktion, når de ligesom bliver mødt af det her kæmpe setup fra Hewlett Packard Enterprise. Spændende var det. Og jeg hedder Morten Poulsen. Jeg er channel manager i vores HP-team hos Arrow ECS. Jeg var også på mit første HP-Discover. Jeg brugte primært tid på gulvet og til sessioner, primært på gulvet sammen med de partnere, som jeg også arbejder sammen med i hverdagen. Mit navn det er Liselotte Forskov, og jeg er her i forbindelse med, at jeg var inviteret af HPE som influencer, og jeg har været sammen med bloggerne, og jeg har mødt nogle forskellige spændende mennesker fra rundt omkring i verden, og så er jeg med til at facilitere den her podcast. Morten Poulsen her igen. Jeg kan starte ud med en overordnet beskrivelse af HP Discover, som sagt var det min første, men det har dog været der i rigtig, rigtig mange år. I år der var det i Madrid. Antallet af deltagere det var på den positive side af 13.000, og danskere der var vi omkring 130 på den her event. Det er jo et kæmpestort expo-område, man kommer til, men jeg var meget, meget positiv over for den logistik, der var omkring det, den måde, det fungerede med at komme rundt derude og finde de forskellige sessioner og hele det store område omkring Transformation Zone og labsene, der var der, Meeting Zones, der var der. Så var der mere sådan nogle gimmicks omkring rumstationen, hvor de benytter supercomputer fra HP i det arbejde med rumstationen. Og så synes jeg, det positive også var, alle HP's samarbejdspartnere, man kunne gå rundt og besøge og høre nyheder fra, og også mulighed for at tale med de forskellige eksperter, der var der. Ja, altså jeg kan jo kun sige, jeg synes det også, det er jo kæmpe, kæmpe stort, og der var så mange muligheder. Hvordan havde I et fokus, som I skulle holde, for ikke at blive fuldstændig overvældet, eller hvordan tilgik I konferencen? Den kan jeg godt byde ind, fordi det med fokus, det er ret spøjst, fordi jeg tænkte, nu som ny HPE-medarbejder, jeg er jo en af dem, der er blevet købt ind i forretningen fra Nimble Storage, så tænkte jeg, nu vil jeg rundt og få så meget af de her stande som overhovedet muligt. Det var svært af den årsag, at partnere og ikke mindst slutkunder fra hele Europa, specielt Europa, jamen de kom og spurgte til Nimble, og de spurgte om det her, som havde ret meget buzz, altså InfoSight, HP's, den her analytical engine. Og det var, jeg kunne ikke gå mange skridt, før man blev hijacket, og de spurgte til, jamen, hvad er det for noget? Og på Discover, der løftede HP sløret for, at man er i gang med at integrere InfoSight, også på trepar. Herefter kommer flere HP-produkter følgende efter, ikke? Og alene af den årsag, så var det lidt svært at holde fokus, men utrolig interessant at høre, hvilke spørgsmål, der måtte komme, eller der kom fra slutkunden. Og det var jo, det du nævner, det var jo netop på General Session på den første dag, der var der nogle forskellige annonceringer, og en af dem, det var så InfoSight. Kan du lige fortælle, fordi du kender det jo i flere år fra Nimble Storage, hvad det er for noget? Taget fra toppen, InfoSight eliminerer, kan man sige, stressen med at håndtere ens storage-infrastruktur. Igennem cloud-baseret analyser og maskinlæring,
artificial intelligence, der forudser det her og forhindrer infosight-problemerne, før de egentlig rammer din infrastruktur. Det kan lyde nærmest sådan lidt fantastagtigt, men det er faktisk det, der sker. Infosight analyserer og korrelerer millioner af sensordata per sekund, og så gør det her med, det med til at gøre dit NIMBLE-system eller HP-system nu smartere hver dag, der går. Jamen, jeg synes nemlig, at de sagde et eller andet med, at det udelukkede first level og second level support. Det er rigtigt. Så level 1 og level 2 findes ikke i en HP NIMBLE-verden. Det er kun level 3 supporter, der sidder, og det er altså dem, der er, det er de dyreste drenge i supporten, det er dem, der kan mere eller mindre alt. Fakta er, at 86% af de problemer, de bliver opdaget af selve InfoSight, før de rammer og er fikset, inden de rammer din infrastruktur. Så det er en kæmpe fordel. Det er næsten en uretfærdig fordel, som de her kunder eller HPE kan give videre til deres kunder igennem InfoSight. Det er nu kommet til HPE, og Trepar er næste produkt i porteføljen, der får InfoSight. Hvis jeg husker rigtigt, så blev Nimble Storage, de blev jo købt her foråret 2017, og det betyder, at der er nogen, der har haft rimelig travlt, hvis det skal ud, sådan et komplekst system, InfoSight, og få det ud allerede til Trepar. Det synes jeg er ret imponerende, men ved du, om det bliver i en begrænset version, at man får først til Trepar, eller er det bare fuldstændigt det samme? Som det er et godt spørgsmål. Det starter i en, som du kalder det, en lettere begrænset version i januar 2018, så vidt som jeg har fået at vide. Derefter vil det blive videreudviklet, og så bliver det nøjagtigt fuld suite, som det er nemt kunder nyder godt af. Okay, men det lyder rigtig spændende, og jeg ved, der har været rigtig mange, der har sat pris på lige præcis den del hos Nimble Storage, og det giver jo også en værdi for kunden i forhold til support-sager, og hvis det er en proaktiv måde at gå ind. Altså, jeg plejer at komme med et eksempel. Jeg var i London med min søn i maj, og på det her tidspunkt, der bryder British Airways system, deres IT-systemer sammen. Og det man gerne vil, det er jo at kunne root cause analysere så utrolig hurtigt som overhovedet muligt. Det er faktisk det Nimble gør, og kigger fra storage hele vejen op til applikationen og finder ud af, hvor er flaskehalsene, påpeger dem, 86% af tilfældene fikser vi dem, de sidste, jamen der kommer så den her level 3 supporter ind, så vi er på problemet med det samme. Der findes ikke noget på markedet lige det her, så det er en kæmpe ting, det her, som HP har fået ind, som er i gang med at videreudvikle på det, så det bliver utroligt spændende i månederne og kvartalerne, der kommer. Jeg hørte også fra nogle af de her bloggere, der var ret forventningsfulde omkring lige præcis det produkt, og som rigtig gerne vil have det hjem til deres systemer med det samme, faktisk. Så det lyder stort. Og nu er vi jo allerede begyndt på den her general session dag 1, og der skete jo rigtig meget. Lars Grubach, dernede, der talte vi jo også lidt om det med Meg Whitman. Kan du lige forklare, fordi du har jo været i HP-regi i rigtig lang tid. Hvad var det, at der skete der? Jamen, det er korrekt, at jeg har arbejdet med Hewlett-Packard i mange år, og har deltaget derfor også i stort set alle de Discover-events, der har været, både i her i Europa og i USA gennem årene. Og med skiftende CEOs. Det er rigtigt, at det, der blev annonceret i Madrid, som vi også vidste i forvejen, er, at Meg Whitman træder tilbage som CEO for Hewlett-Packard Enterprise og overlager den rolle til Antonio Neri, som i et stykke tid faktisk har været president for selskabet. Hvad det kommer til at betyde, er der blevet gidslet noget om. Jeg tror personligt ikke, det kommer til at betyde noget som helst. Fordi Antonio Neri er faktisk arkitekten bag den her nye organisation, som allerede er godt implementeret i Hewlett-Packard Enterprise. Så jeg forudser egentlig bare, at han kører videre med den plan, som er lagt. Og så træder Meg Whitman tilbage og bliver bestyrelsesformand for selskabet. Og så er det business as usual for os i Danmark og i de øvrige europæiske lande i øvrigt også. Okay, og det var noget med, i mange af de her skift, der har det været en ekstern ressource, der er blevet hentet ind. Og der var mange, der tog positivt imod, at det nu var en intern ressource for HPE, for han havde været der i nogle år. Og det var vist en mild underdrivelse, for jeg mener, det var sådan noget 20 år, at han havde været hos HPE i forvejen. Er det ikke rigtigt?
Det er korrekt. Han har faktisk været i Hewlett Packard i 22 år. Og ja. Og det er rigtigt, at Meg Whitman allerede på et tidligt tidspunkt sagde, at når hun skulle have en afløser, så var hun fast besluttet på, at det skulle være en intern, der skulle rekrutteres. Og det har noget at gøre med, at man, hvis man kommer udefra og skal til at sætte sig ind i virksomheden Hewlett Packard, jamen det er en kæmpe opgave. Og derfor er det vigtigt, at man har en, der kender alle systemer derindefra. Og det må man jo sige, at Antonio Neri, han gør. Keynoten til HP Discover, det er jo den her general session, hvor vi ud over at høre omkring Meg Whitman, der går af, og Antonio Neri, der vil overtage. Der hører vi også en del andet omkring highlights fra HP omkring IoT. Vi hører omkring Artificial Intelligence. Vi hører omkring deres nye produktlancering, OneSphere, som er den her multi-cloud management datasystem. Og så var der også nogle nyheder fra Point Next, blandt andet omkring GreenLake. Og der ved jeg, Stephanie, det ved du en del om, så kan du forklare lidt omkring GreenLake? Jo, jeg kan sagtens fortælle lidt om hvad GreenLake er. Først så vil jeg dog pointere, eller starte ud med at fortælle, at Point Next, som vores technology services hedder i dag, har fået en meget mere fremtrædende position på Discover, end hvad det ellers har haft. For eksempel på i det her transformation area, eller transformation zone, der stod Point Next helt fremme i lige da man kom ind ad døren, så man kunne næsten ikke undgå at komme udenom os. Så det er jo lidt noget andet end hvad TS i gamle dage har været vant til. Det betyder så også, når den her GreenLake blev annonceret, så har der jo været meget stor sådan, nysgerrighed omkring, hvad det i virkeligheden er for noget. Og det GreenLake egentlig er, det er en consumption model. Man kan sige, at det er sådan lidt en cloud-like model, men hvor man har udstyret, det vil sige alt sit data i sit eget datacenter. Så man har den her fleksibilitet fra clouden, hvor at man betaler for det, man bruger, men man har så samtidig sikkerheden i at vide præcis, hvor sit data det ligger henne, da det står nede i ens eget datacenter. Det er en lidt en anden måde at tænke IT på on-premise, end man ellers har været vant til, både her i Danmark og i resten af Europa. Fordi man tænker sådan lidt mere sådan outcome-baseret i forhold til, hvad er det, jeg rent faktisk har behov for, hvad skal jeg bruge af outcome, i stedet for, hvad er det for noget hardware og software, jeg skal have for at få det her outcome. Så det er sådan lidt den anden vej, og det er så det, vi kan være rigtig godt behjælpelige med i Point Next. Point Next havde... Point Next havde den her kæmpe store stand, lige når man kom ind, men nogen, som også havde fået en rigtig stor del af showet dernede, det var Aruba. Aruba er jo kommet med en rigtig masse produktlanceringer, blandt andet også omkring ClearPass og alle de her ting. De løber ned af vejen med beacons og det her meget mere intelligens omkring netværk. Liselotte, kan du forklare noget om Aruba og hvad du oplevede dernede på Arubas store stand? Det kan du tro. Altså først og fremmest vil jeg sige, at jeg tror, sådan som jeg husker det, så Aruba de blev opkøbt for omkring 2 år siden og kom ind i HP-regi. Og som du siger, så fik de meget plads dernede, og de har rigtig stort portefølje. De kommer ligesom, de tager datacenter fra et sikkerhedsvinkel og deres netværk. Og jeg så nogle forskellige ting. Jeg hørte for eksempel fra en af deres referencesager, og det er DreamWorks, som er en rigtig spændende kunde. De fleste, der har børn, har nok set nogle af deres film. Og det, der selvfølgelig er for DreamWorks, det tager rigtig lang tid at lave. For eksempel Boss Baby eller Shrek. Det tager 3-4 år, og de vil jo selvfølgelig gerne komme af med nogle af deres flaskehalse. Så de har for eksempel implementeret Aruba på hele deres campus, for at se, hvordan de kan optimere og gøre deres kreative proces, kan man sige, fleksibel. De går så også ind for sikkerheden, og DreamWorks, det er jo ret vigtigt for dem, kan man sige, at der ikke er nogen af deres data, der kommer ud før tid, for det er en stor del af deres annonceringer. Så hvordan man kan optimere sikkerheden og samtidig beholde fleksibiliteten.
Men det jeg ellers kiggede på, da jeg var dernede, det var det, der hedder Location Services, som jeg synes er rigtig interessant. Og det er bare sådan en lille del af Aruba, men jeg kan bare se en rigtig høj værdi i det. Og det betyder, at man har noget, der hedder beacons, som man kan placere rundt på, det kan være museumer, det kan være universiteter, det kan være alle steder, hvor det er et større sted. Man skal kunne finde rundt, man skal kunne guide folk, så de ikke bliver irriteret som kunder. Jeg var for eksempel dagen før, at HB Discover, var jeg på Prado, som er det store museum, der er i Madrid. Og det var simpelthen så svært at finde rundt, og det havde været fantastisk at have en app, der viste mig hen til, at jeg vil gerne se noget fra Rembrandt. Og jeg står her, og jeg kan så blive guidet hen til det rigtige sted. Og når jeg så kommer hen til det sted, så vil der komme noget information omkring det maleri. Det vil bringe mere værdi, og det vil det også i mange forskellige relationer. Hvis du er en fysisk butik, og du kan give noget mere værdi til kunden på den måde, at de kan guide dig hen til det rigtige sted hurtigt, og de kan få den vejledning, de har brug for, så de ikke bare går hen og vælger en webshop. For jeg tænker, at det må være mange supermarkeder og danske butikker må være deres frygt af, hvilken ny værdi kan jeg skabe for mine kunder, så de ikke bare går på nettet. Så det var en del. Den anden, som du nævnte, Morten, det er jo selvfølgelig ClearPass. Og det er rigtig, det er en rigtig en anderledes måde at tænke omkring netværket, fordi der er sket noget inden for de sidste par år. Engang så havde vi vores datacenter, det var inden for fire vægge. Og det har vi måske ikke helt på samme måde mere, fordi vi har alle sammen mobile medarbejdere. Så at man kan administrere sine enheder og være sikker på, hvad der er på netværket. Sådan så, at vi jo ikke bliver udsat for cyberangreb. Men de har meget mere at byde på. Aruba Central er der også noget, der hedder. Men de havde en stor stand, og det var rigtig interessant. Og det var rigtig rart for mig. Jeg havde læst en del om de her beacons. Nu kan jeg se, hvordan de rent faktisk så ud og snakke med de mennesker, der var dernede. Tusind tak, Liselotte. Det var fint også at høre Aruba-delen. Nu har vi været rundt omkring en del produktgrupper, Point Next, Green Lake. Vi har været ind over Nimble. Vi har været ind over alle de her produkt, både nyheder og hvad fremtiden bringer på de her produktområder. Jeg vil lige ind over til sidst her, sådan min personlige oplevelse, fordi det er mit job går ud på. Et er at være on top of produkter og nyheder, der kommer, men det er lige så meget den store del omkring netværk, netværksdelen, altså networking, med både partner og slutkunder og ikke mindst HPE for min andel. Og noget, jeg var meget imponeret over dernede, det er, at lige så stort som HPE Discover er med 13.000 deltagere. Så den del omkring de danskere, der er dernede, omkring de her 130, var meget imponeret over den måde, man stadigvæk kan holde fast i hinanden med dansker reception den første aften, dansker middag den anden aften, celebration dinner, der er på tredje dagen om aftenen, hvor vi havde fået nogle separate bord til Danmark og Island. Det synes jeg giver rigtig, rigtig meget på networking-delen, og man kan bruge den her tid sammen. Så et er alle tingene i løbet af dagen, men der er også den her networking-del om aftenen. Det synes jeg er meget, meget positivt. Jeg ved ikke med jer andre, om I har noget personligt, I lige vil bidrage med her som afslutningsvis. Jesper, er der noget, du har med hjem derfra, andet end produkter og nyheder, eller noget supplement til det? Ja, jamen jeg vil sige, noget af det, der slog mig lidt, var den her fornyede boss. Når man kommer fra Nimble Storage, bliver købt af en meget større virksomhed, altså man bliver opkøbt af storebror, så har man nogle tanker, idéer og forventninger. Så her på Discover i Madrid, jamen, der bliver den her boss, som vi oplevede i Nimble, for, altså, som var en del af vores verden, nu kom den en gang til på alle de her slutkunder, og også partnere, som hvor Nimble og InfoSight er fuldstændig nyt for, der oplevede vi den her boss en gang til, og så skulle vi fortælle den her historie yderligere rigtig mange gange dernede, som vi selvfølgelig stadigvæk gerne gør, men vi er blevet reeksponeret for jeg vil lige sige, alle andre end dem, vi så har talt med til nu, så vi har fået en væsentlig større scene, og det var lidt det var min oplevelse dernede, at lige pludselig kom man på en meget større scene og kunne
få det her budskab ud om, om ja, både InfoSight og selvfølgelig også Nimble Storage-delen. Så det synes jeg var, det var sjovt, det var spændende, og det gav mig endnu mere energi til fremtiden. Jamen, jeg kan kun være enig i de ting, der er blevet sagt. Og så synes jeg også, at alle de her sådan, små ting og gimmicks, der har været ude på gulvet på selve messen, har gjort det utroligt sjovt at være der. For eksempel så har der jo været en replika af noget af den internationale rumstation, hvor at HP havde sendt en supercomputer op for ikke så lang tid siden. Og det var da et utroligt stort tiltrækningsstykke for lige at få en pause fra måske mange af de her sådan, seriøse samtaler ude på gulvet. Lige at komme ind og se og pille lidt og finde ud af jamen, nogle af de her sjove ting, som HP også gør og kan. Ja, og så kan jeg også... for mig var det jo selvfølgelig unikt. Jeg har ikke været inviteret som influencer på den samme måde. Og det var spændende at mødes med nogle andre eksperter fra hele verden og høre omkring, hvordan de arbejdede med HPE. Og jeg havde mulighed for at være til nogle sessioner. Så det var rigtig spændende for mig. Og ellers så vil jeg også sige som Stephanie, jeg synes, det var rigtig spændende med den rumkapsel. Og se, hvordan at det fungerer op i rummet. En ting er, at man har set det i medierne, noget andet er at stå inde i en rumkapsel. Det har jeg ikke prøvet før. Og det er jo lidt det, der er med de her konferencer, at en ting er at læse om det, men det er noget helt andet at stå der selv, og så se de racerbiler, hvor der bliver brugt en del computer. Så det var en super konference, både for fællesskabet, men også for mig personligt. Så alt i alt, så har det været positivt for alle mand rundt omkring bordet, og der er både kommet inspirationer til både den netværksmæssige del, men også produkter og nyheder. Det var super. Tusind tak for jeres tid, og tusind tak til jer derude, der har lyttet med, og vi glæder os allerede til at lave vores næste podcast. Tusind tak for i dag.